Ja, hej med jer. Så har jeg lige sat et gang i lidt musik her. Der er kommet nogle CD-afspillere på bordet. Den her, det er en Aiwa, der står og spiller lidt i baggrunden her, med musik, jeg selv har lavet på et keyboard og noget computerværk, så copyright skulle ikke gerne blive kompromitteret på nogen måder. Her har jeg en Aiwa XP, hvad hedder den, V522. Jeg har givet noget med, jeg ved ikke, 160 kroner eller hvor meget det nu er, på 100 kroner måske for den. Og det er sådan en med, altså ja, opladelige batterier. Det var der nu ikke med, men det kan man selvfølgelig smide i. Der var netadapter og så videre. En lille fin maskine. Og hvorfor jeg egentlig har bestilt den? Jamen det er fordi, jeg begynder sammen på det. CD-afspillerne her, de er sådan rimelig til at købe for penge. Og hvis man kigger på det, så har jeg her en Sony-afspiller, som jeg har givet 35 kroner for. Den er altså, den er ret bedre end min Aiwa afspiller hernede. Så men hvis man er heldig og finder sådan noget, men det skal lige siges, at den krævede en lille rensning og så videre for at komme til at køre ordentligt. Og jeg har smurt slæden derinde, hvor den kører, således at den kørte ordentligt. Så den begyndte simpelthen at hakke, når den afspiller. Det kunne man så godt høre på. Men nu kører den super fint, og alle numrene hele vejen igennem CD'en, og batteri og så videre. Jeg smed egentlig bare sådan et par AA-batterier i, og de må indrømme, at de kører længere tid, end jeg egentlig havde forestillet mig. Så det er jo super godt. Den her model, den findes i en hel masse forskellige numre. Det er en 331, og jeg skal ikke kunne sige de små forskelle. Jeg kunne godt tænke mig at få fat i en Sony. Der er sådan nogle, hvor det er sådan en helt flad front og sådan i metal. Ja, så begynder de selvfølgelig at koste lidt penge, men dem her, de er, ja, dem kan man finde til snart ingenting. Så det er derimod lidt svært at finde Sony Walkman til kassettebånd og sådan noget, fordi de er i en helt anden liga, rent prismæssigt, hvis de er top i orden. Dem her, den er en lille smule slidt, og man kan også mærke, at der er lidt sløre i den, hvor den anden er mere fast. Jeg tror egentlig ikke, der er så slemt meget, altså. Man kan godt se, at der er nogle spor af brug, men jeg gætter på, men den er ikke brugt så meget. Hvor den her Aiwa her, den har kørt en del, det er ingen tvivl om. Der er også sådan et slør i, når man rører ved. Det er ikke så godt bygget som Sony's, det synes jeg bestemt ikke. Jeg har smidt sådan en Altec Lansing højtaler på her, fordi så kan I jo også høre, at den egentlig kan spille. Og lad os lige prøve at skrue lidt op for den gang. Den har mulighed for hvad hedder det, sådan en ekstra kraftig bas, og det kan man ikke rigtig høre på det musik, jeg spiller her, fordi det er sådan lidt, som sagt, hjemmekomponeret. Man kunne jo egentlig skifte numrene på den her vælge her. Musik, jeg kan høre her, er, jeg tror, jeg har lavet 8-9 numre eller sådan noget lignende på keyboard. Og jeg har brugt noget garagebane til at lave det her, så. Displayet heroppe på, det er ikke fordi det sådan er, ikke man kan se det her, der er sådan en lille display her, og man har mulighed for at stille, hvad for en, og man vil se meget, der er tilbage af nummeret og så videre, der er sådan lidt flere forskellige muligheder, og det her med bassen på den her, der kan man give, man kan sætte ekstra bas på en gang, det kan man på Sony, der er sådan flere trin
af bas, det er muligt at sætte på. Jeg synes, det er imponerende, hvor småt det egentlig er. Altså det må jeg sige. Når man tænker på, nu, det er jo ikke engang det mindste det her. Der findes jo nogen, der er endnu mindre. Ikke? Men når man kigger ind i den og ser det her print, og den måde, de er bygget op på med en lille motor, der skal ikke ret meget til at afspille en CD. Og man så tænker på de her store hi-fi-løsninger med kæmpe CD-afspillere, fyldt med alle mulige, altså alt muligt elektronik. Jeg ved også godt, kvaliteten er i en helt, helt anden klasse. Men det er stadig imponerende, at man kan få det ned i sådan en størrelse, det synes jeg. Og den her, den er altså ikke meget større end selve CD'en, og de findes endda endnu mindre, altså tættere på CD'ens størrelse. Det er lidt imponerende, det må man sige. Det er sjovt at samle på sådan noget, og hvad hedder det, i virkeligheden så handler det jo om, det handler nok mere om jagten, det der med at finde afspillere, eller hvad det nu er, man jager, og helst til så få kroner som muligt, og i så perfekt stand som muligt, det synes jeg. Og det er egentlig ikke, fordi man vil være nære eller noget, men det er mere bare den der jagt, at så kunne få noget med hjem, som man kan få til at spille igen. Og det er som ikke, fordi jeg er særlig fingerfærdig. Jeg kan ikke reparere så meget, men hvis lidt rensning og lidt smøring og så videre kan få det op at køre igen, synes jeg, det er fedt, det får liv sådan noget, så det ikke bare ryger ud til plastikaffald. Det synes jeg næsten er synd, så... Jeg har ingen idé om, hvordan det lyder at komme over på kameraet, men under alle omstændigheder, så har I set min, jeg vil ikke sige ny hobby kun, fordi det er jo en hel masse, der omfatter det, både mine plader og det er mine bånd og alt muligt andet, så der er nok at tage og gribe i, så, men under alle omstændigheder, så er det her en del af den, og kassettebåndoptagerne vil jeg selvfølgelig også prøve at se, hvad jeg kan få ud af. Under alle omstændigheder er lige nu er det, tror jeg, at det er en okay måde at indkøbe eller få fingrene i de her maskiner. Og så kan det være, at det vender tilbage, som sagt, med hvad skal man sige, sådan ligesom LP og kassettebånd har fået en revival, så kan det være, at CD'en også får det igen, det ved man ikke. Men det er i hvert fald alt for mig lige nu. På akvariesiden og på uresiden, der sker ikke så meget, og derfor så har jeg kastet mig lidt ud over noget af alt det andet, men jeg har da stadigvæk mine ure, som jeg går og nyder, og her er Maurice Lacroix, som er et fantastisk ur med hvad hedder det, masser af lækker håndværk i. Så. Men I må hygge jer, og jeg smutter igen. Hej hej.